Nå Morten, så er vi kommet til Ørslå. Hvad skal vi her? Her skal vi tale med nogle af de lokale. Okay, og jeg kan se, at du har taget en bog med. Ja, det er den, der hedder Vi mødes i Brugsen. Danmarks historie set gennem de varer, vi købte. Den er til brugsuddeleren Poul. Okay, jamen, så lad os aflevere den først. Ja, jeg er også ved at gå lidt sukkerkold. Jeg har godt trængt til lidt sødt. Okay, så lad os tage. Ja. Er dig, der er Poul? Det er. Ja, hej. Velkommen til. Jo, tak. Vi har sådan en bog med, du har bestilt om Brugsen. Yes. Vi mødes her i Brugsen, sådan. I Danmarks historie. Det var godt. Tak. Så rigtig god fornøjelse. Tak. Hvis jeg lige går ind og kigger på den her med det samme, passer I så Brugsen imens? Ja, okay. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg er lige tilbage om lidt. Det er i orden. Ja. Hvor tit kommer du egentlig her i Brugsen? Et par gange om ugen i hvert fald. Okay. Har du det om, hvad Brugsen egentlig betyder for Ørslev? Jeg tror, den betyder meget, fordi du kan jo, og du mødes med andre, der bor her. Og sådan noget. Jeg tror virkelig, at en forretning den betyder meget for sådan et lokalt samfund. Ja. Tusind tak, og fortsat god dag. Jo, tak i lige måde. Tak. Så det er her, jeg handler ind. Hvad betyder Brugsen for Ørslev, tror du? Jamen altså, vi har jo mange. Det er jo en ældre by. Vi har mange ældre mennesker, der heller ikke lige kommer ind til Ringsted eller til Haslev for at storhandle. Ja. Så det er jo meget dejligt, at man har sit eget lille lokale sted, man kan handle. Ja, yeah, men det er ikke her, jeg handler stort ind, nej. Men det er godt, den er for os for ældre og dem, der ikke kan komme så langt omkring, ikke? Ja. Hvad betyder Brugsen for lokalsamfundet? Jeg tror, den betyder rigtig meget. Ja, ja, folk de vælger at bo her med hver en forretning. Altså, vi vil jo ikke undvære den. Nej, det vil vi ikke. Kommer du tit i Brugsen? Altså, vi kommer hver onsdag, ikke, når vi lige har lavet nogle andre ting, så går vi ned og handler, og så laver vi frokost, og så leger vi videre. Det kan være, at vi leger noget Robin Hood, og skyder med bue og pil, eller der kan være så mange ting. Fantastisk. Men ellers så handler jeg sådan det meste i Brugsen. Ja. Hvad betyder Brugsen for lokalsamfundet i Ørslev? Det er jo et samlingspunkt. Det er også en institution, som støtter foreningerne. Jeg kommer i landsbylavnet, og der lægger vi stor vægt på, at vores indkøb ligger hernede. Vi har et indkøbskort, så den betyder meget. Og den betyder også for os, der begynder at blive lidt ældre, at vi ikke skal så langt. Og den er rimelig velassorteret, den her brug, så den betyder en del for os. Hvem kommer her? Det gør alle byens borgere. Det er primært her om formiddagen, hvor vi har kunderne, der er sådan plus 60, som man siger gerne. De er en stor del af vores kunder. Hvad betyder Brugsen for lokalsamfundet? Det er, at det gør det nemt for folk. Og lige det, som man mangler, det kan man jo lige køre ned i Brugsen og hente. Ørslev er en by med små 600 indbyggere. Og bestående af et rigt foreningsliv, som vi godt kan mærke her i Brugsen også. Vi har et godt samarbejde i hvert fald med alle foreningerne. Der er idrætsforeningen, der er landsbylaget, og der er diverse initiativer til at lave en ordentlig byfest i byen blandt andet, så fællesspisningsarrangementer. Vi har også haft de her tre smagedage i løbet af året, hvor vi jo blandt andet inviterer folk ned for at smage på alle vores gode varer. Nogle fredage, som også har været en god succes. Vi har et ret stort sortiment herude.
Man kan få lidt af hvert. Det er ikke det helt store sortiment, vi har, men vi har mulighed for at få alle de varer, som der ligger i sortimentet. Det vil sige, at det her det er jo så bare de mest basale varer, vi har. Det virker altså som nogle super gode og søde kunder, I har herude, synes jeg. Jeg har købt lidt lækkert til turen hjem til biblioteket. Du har da fået rigeligt i morgen. Ja, jeg håber da nok. Ja, det håber jeg. Det er meget sukkerkoldt. Ja, så, ja, men tusind tak for i dag. Jamen, selv tak. Det var hyggeligt. Tak. Ja. Du har købt i posen der, morgen. Bare lidt chokolade. Du har også købt både chips og citronmåne og sodavand og marcipanbrød. Som er fuldt. Vil du have noget? Ja, tak. Chip? Ja, tak.